还没臭不要有 income 的了 income 你还没有臭不要有 family 的也老的也 clap woo oh then first of all hand on now Münster 一一了 ain timely turtle tattoo og det hvor mig og Morten vi potent tur sammen og det ender galt og det en meget tosset tattoo og det ikke sådan en man på normalt. Og den her bog, som faktisk var den første, jeg lavede lige om, anden bog og første bog. Og første bog her, det handler om Naja Münster, den store fuglefest. Ja, og det er mine to veninders fugle, som jeg har på besøg, og så bliver det åbenbart til en kæmpe fuglefest med min fugl også. Og den skal I glæde jer til. I skal glæde jer til den begge, de ender. Nogle af dem ender galt, og nogle af dem ender også bare mega sjovt. Det kunne sagtens være noget, der kunne ske i virkeligheden, men det er altså noget, vi bare har fundet på.